Skive Kommune, rent liv. Kysten ved Sallingsund er rig på mange sten. En af dem er nærmest vores nationalsten. Det er flintstenen. Kend den på det glasagtige brud. Den kan være mørk, den kan være lys. Er den mørkeblå, så er den sikkert fra kridttid. Er den som den her lysgrålig, fyldt med små mosdyr, så er den fra den efterfølgende tid, Dan Jeng. Midt imellem de her to sten uddør dinosaurerne. Flint afstøber havbund. Det er der, der er skabt. Derfor kan man finde afstøbninger af havdyr, som for eksempel de her svamperødder. Det kan også være de gravgange, hvor dyr har levet i, og de små streger, der sidder her, er gamle ormegange. Flint kan have forskellige farver. Det kan være farvet af rust, så det er fint rødbrunt. Det kan stadigvæk have den hvide farve, der kan være kalk, eller det kan såmænd være opal kisel. Man kan finde ud af, om det er opal kisel ved at tage den op, sætte tungen på. Hænger tungen fast, så er det kalk. Hænger tungen ikke fast, så har du faktisk fundet opal kisel.